Okay, det skal jeg nok. Jamen, det vil jeg glæde os til. Mange tak. Hej. Har vi fået det? Ja. Lige nu bruger vi 12.471,27 kroner. Men det er jo til alle elektronik. Så det er så 6.200 kroner per bænk. Hvad skrev vi på som... Noget 15.000 per bænk. Så skal vi købe 3. Vi skal købe en bænk. Og vi skal købe en masse metal. Vi skal finde default bænk, som holder det inde. Ja. Ja, altså, det var jo 15.000 det tømmer. Så meget kan jeg huske. Så passer det jo... Det der passer jo. Ej, så køber vi bare sådan her mega lækker på bænkesæt. For 4.000. Det ser faktisk ret lækkert ud. Vi bruger 8.000 på bænk. Du får det samme til 2.000 lys. Det er forskellen. Hvor robust. Børn, Nej, det er børn, ja. Nå, med det samme størrelse. den ser da noget større ud. Den er til venstre. Og vi kan også bare bygge vores Der eget. var ikke nogen, der sagde, der var ikke nogen, der spurgte, om det var en solcelebænk til voksne eller børn. Det er jo sådan en standard. Virkelig smalt. Men vi skal jo alligevel modificere sædet, hvis det er der, vi vil have elektronikken. Nej, men jeg tænkte, skal vi ikke bare bygge det ned i gulvet? I gulvet? Skal der være et gulv? Så hvis der skal være et gulv, så skal vi lave noget helt nyt med. Hvor kommer gulvet ind fra? Ja, vi skal have et gulv. Nej, men Klar, fordi hvordan hvordan vil du få det til at blive solidt, uden at alle tingene så fast i gulvet? Skulle der ikke et helt gulv? Bare lige kanten. Bare sådan noget fladt noget, sådan det der. Vi kan lave marmor nu. Nej, vi laver bare et terrassegulv. Bliver det ikke også ret avanceret lige pludselig? Ja. Hvis vi laver sådan her, og så laver vi bare et gulv. Er det ikke meningen? Der er meningen, Fordi hvis vi laver den der firkant der, og så lægger vi terrassebrædder ovenpå, eller bare planker, så får vi jo så får vi den stabiliseret, og så de der selve afstiverne her kommer til at blive meget mere solide, at de sidder fast også i gulvet. Men man kan sidde fast i den ramme, ja, der, som hvis du har den her ramme rundt om. Det forstår jeg ikke. Du kan dreje, så kan du jo sætte det sammen på den måde, så kan du bare bruge dem fast. Og så du vil bore det bænken Fast i strukturen. men hvis vi laver sådan der bare en firkant uden at lægge græsbrædder på, så snubler man jorden. Så er det sådan, tag et trin, Snubler over bænken. nej, brædder. Du skal have et brædder, der går fra den stolpe til den stolpe. Altså på samme måde, hvis det hele... Så man forventer jo, at man går op på en terrasse. Altså det kunne se flot nok ud med sådan en flat terrasse, men jeg tror bare, det bliver lidt... Nej, vi Så skal det er mere bøvlet, end hvad det behøver at... Vi har den der savstik, som der bare siger... Og så skærer vi bare de her terrassebrædder, og så sporer vi dem fast. Det tager sådan noget en halv time eller sådan. Så skal vi så lave det som sådan et hængsel, så du kan løfte. Og så er sådan en hydraulisk ting, som der hjælper med at holde bænken, så man kan ligesom, så siger det... Okay, vi startede med at ville lave en firkant, nu snakker vi om en terrasse med hydrogen. Så skal vi. Ja. Skal vi gå med det der design? Hvad var din bænk, så siger du? Nej, altså 3x2. Det tror jeg passer meget godt. 2,5 måske. Så er modellen opdateret. Hvad siger du så, Johan? Er det bedre nu? Wow. Den er smuk. Ja. Lad os da få sædet noget træ.
Skal vi bare lige... Jeg kan ikke huske, hvor meget afstand der skulle være mellem. Var det ikke 60 cm? Det er minimum. Nej, maksimum 60. Vi har et 3D-model af det. Det gør det helt meget nemmere, ikke? Så du kan godt samle helt. Med hængsler. Ja, det er bedre. Ja, meget bedre. Er det meget bedre? Ja, meget bedre. Nej, det lyder først. Det er bare for at Problemet er, at der er nogle tidspunkter, vi skal op på lidt højkant. Og så må mig og Steffen lige køle lidt. Så er det gang i køle lidt nu. Åh, hvor fuck. Ja, godt, det er det. Tak. Så skal vi til at save det første stykke. Den er alt for langt til den der side. Så når man rammer, lige nu er den sådan cirka centreret med stregen. Øjeblik. Det er ikke helt lige. Du hiver bare. Skal den ikke helt ind til kanten også? Det er en god idé. Vi skal bare starte med at sætte en helt vinkelret. Og lad os lige lukke til en af dem. Jeg har 10 store i hver. Ja. Nej. Jo. Nej, jeg sagde ikke bare... Det var fake. Altså, det er ikke bare en. Nej, er det ikke sådan? Lige pludselig... Jo. De separerer i hvert fald. Vi bare have en i hver ende, sådan der. Ja, det ser fint ud der. Men hvis nu vi holder sådan her, så er der nogen, der skruer. Jamen, skal vi ikke først... Man kan sætte den i midten eller sådan noget. Vent, hvor kom den? Nå, en spacer der. Jamen, det er okay, det er okay. Hvor kom den der fra? Det er virkelig cursed. Det er irriterende. Og det er X-Drake. Jeg ved I, hvad vi gør nu? Nej, men ikke være smart, hvis vi tager og tegner, hvor hver bræde skal ligge. Men vi evenly spacer den lige først. What? Vi gør lige det der gap der, fordi Det tager jo tid. bare lige sådan i hvert fald hertil. Bare lige sådan. Så lad os få legnet den bagerste op. Det er, når den står der. Gjorde det lige hurtigt? Lige hold hen til den anden lige hurtigt. Ja, jeg ved sgu ikke. Så skulle det blive på fredag. Ja, det virker i hvert fald godt. Der er jo alligevel en del, vi skal nå at lave, inden vi er helt færdige. Ja, det er der nemlig. Jeg tror også, jeg er alene hjemme på fredag. Hvis man så skulle bygge noget hos mig, eller et eller andet. Ja, bygge terrassen nummer 2. Ja, det er det. Men vi skal også få bygget alt andet. Men vi kan i hvert fald få gået hen på skolen på fredag, men så er det bare lige, hvad vi gør. Skal vi bare lege den der trailer op i hjem og fix igen? Fordi der var det der stik til din bil, Johan. Ja. Jeg kan muligvis også godt komme tidligere hjem fra arbejde i morgen. Men i morgen kan vi ikke lave noget, Rasmus. Der er mig og Johan. Nå, var det onsdag i næste uge? Nej, det er bare fordi, vi skal være lærer på gymnasiet i morgen for klokken 17. Nej, 16. Okay. Og så, ja. Og her på torsdag, så kommer vi også først hjem klokken 17. Så vi talte om på fredag, Rasmus. Altså nu på fredag? Bænken. Ja, den her fredag. Og få rykket den hen. Okay. Ja, så skal det være sådan i løbet af eftermiddagen før mad. Jeg ved ikke, om jeg er hjemme fredag. Jeg har en deadline på arbejdet fredag, så det er sådan lidt... Ja. Det kunne godt være sådan en, der blev længe. Det ved jeg ikke. Men er der noget, der taler imod torsdag? Ja, det kan I ikke. Ja, vi får nok lidt svært. Men ellers så skulle vi bare hente,
det vi har lavet indtil videre hjemme hos dig, der om eftermiddagen. Torsdag. Og så fredag. Ja, men I er velkommen til at hente det uden mig, hvis det er. Altså, I kan bare gå ind og tage det. Så får jeg bare lidt mere hyggeligt med. Ja, gør det. Problemet er, at hvis jeg skal løfte noget, skal jeg begynde at køle den. Vi skal lige længere op. Så skal den bare være i midten, ikke? Altså, hvad er det? 4 cm over, eller 40 cm udover, så skal den have en markat på. 30. Så er der mange, der ser folk, der kan med en terrasse på en trailer. Faktisk så mange under. Hello. Hey, det er godt ud. Det ser... jeg skulle til at sige stabilt, det gør det ikke. Det ser så lækkert ud. Den hopper meget. Ja. Ja, det må den godt. Ligger den midt på? Nej. Lytter. Den ligger ret meget mod venstre. Skal vi lige prøve at skubbe den tilbage? Ja, det kan vi godt. Fjern hånd. Den ligger meget til venstre. Okay. Det kører. Råb lige højt, hvis det bliver værre, ikke? Jo. Så ved vi, at det er første stage. Det er Yes. så kan vi få det første stage. Ja. Det er godt købt, det her. Der kommer en bil langt bagud, det kommer til at være rigtig træt af. Ej, vi kan jo kun 20 km under anbefaling. Og det er sådan en nice deep trip her. Øj, det var flot sving. Skal lige være opmærksom. Plads. Det her i sneen. Er det vores plads? Få lov? Men der er jo ikke noget sol, eller hvad? Nej, men det er bare lige midlertidigt, så... Jeg sagde, det skulle bare lige være nemt, så man kunne komme ind med en trailer, og så sagde han, okay. Hvordan sætter vi den ud ned, når man sætter den ned? Det gør vi ikke. Vi starter med at sætte jeres side ned, og så står mig og Sofus med den i hånden. Og så synger vi to. Vi skal lige den vej. Ja. Og så går vi sætter den over ved hvad hedder det, basketbanen. Nej, det skal vi ikke. Vi sætter den over. Ja. Jamen, så vi skal... Den er den her sådan lidt langt væk fra kontaktpunktet. Vi kan bare lige sådan tænke den på drop. Okay. Og så er vi klar til at drop? Puder det væk. 3, 2, 1, drop. Så er vi færdige for i dag. Ja! Jeg håber, den ikke bliver stjålet. Ja. Stefan skal prøve at køre en lastbil alene på vej op til stedet. Hvis jeg ikke går som planen, men Jeg synes planen den bliver mere og mere sketchy. ja. For hvad vi skal... Jeg har det fint nok med ikke at køre den, hvis nogle af jer meget gerne vil prøve det. Jeg har behøver ikke. Den holder klar til os. Og hvad tror I, det der er for en fabrik? Tror I sådan en affaldsside? Hej. Vi havde reserveret en ladvogn. Ja. Kørekort og 1000 på den, der skal føre bilen. Det må være dig, Stefan. Ja. Nå, gud. Ej, hvor er den fin. Der ligger allerede noget træ i. Er det en gave? Ja, det er nok. Det går så lang tid, så det er kobling. Sikkerhed først. Rundt. Så kører vi en varevogn. Ja, hvis vi overlever det her, så er det et mirakel.
ramte ikke noget. Nej, det var heldigt. Bare tage dem, der er de der i vand. ikke 3,6? Jamen, de er i vand. Altså den bagved, skal vi ikke? Hvordan får du komme om bagved? Det er tungt, de der i vand. Jeg bare ligger dem ned. Vi skal også bare lige kunne få spændt det fast. Der er 27 gange 145. Så tager vi det. Yes. Så kan du tørre dig. Vi begynder at høre, hvordan vi betaler. Og så har vi hentet træet, og det ved jeg ikke. Nu skal Stefan køre ud igennem bommen uden at ødelægge den. Går så godt, Stefan? Jeg smitter den i bunden lige nu. Har du? Ja. Der er sådan egentlig overhovedet ikke noget, der lyser gult her. Hvor er du? Det er bare en knap, der er en knap. Det tager vi ikke så tungt. Det kunne være særligt spændende. Jeg føler, det er sikkert at gøre i sådan en her, en polo. Til organisation til danskere, som godt kan lide det her. Er det ikke Det er en bog, der hedder Bolle med ost. Okay. Hvad er det godt for at til? Godt til det? Lad os Jeg har sgu lidt bare kørt græs. Ja, på skolen. Minor problem. Vi er kørt en lille bitte smule fast. Vil I prøve at skubbe så? Det er tæt på. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Hvis Stefan, vil du tælle noget? Okay, sådan der. Ja. Nej! Nej. Okay, 3, 2. 1. Han skal også køre mig. Okay, vent. Ja. Så der, følg jer på den. Hvad så? Nej, stop. Vi har cirka 20 minutter til at få den fri. Han havde den vist kun 2 timer, men de har 2 af, når de sagde de. Oj. Det er tæt på. Ej, det er løgn. Nej. Ej.
Har I lavet pris 3, ikke et stykke 3 med? Jo. Vi har forsøgt lidt at være. Brændende over, skal I bruge til et eller andet? Ja, der kan skaffes nye, men vi... Har du en sav med, ja? Nej, men vi kan måske finde en sav. Det er det graveyard of cars. Ja. Tror jeg snart. Nok er det. Vores havde brugt nogle her. Oj! Yeah! Yes! Yes! 1 ud af 2! Ja, vi gør det sådan trick til. Bare se, vi løber tør nu, ikke? Nej. Så er meget langt. Så er lidt mere. Og det var helt. Meget langt. Det er godt, vi ikke står der. Ja. Jeg har fået 1 over skilleben. Når vi begynder at finde den nu. Og så afsætte den. Ja. Ja! Ja. Wow. Du skal ikke. Så en ny oplevelse at glide 8 meter. Det er imponerende. Ja. Det er vildt, at det kan være så stærkt. Ja. Og veje så lidt.